og velkommen til den her video. Ja, vi skal lave sådan noget boba tea. Ja, og det er ikke sponsoreret. Nej. Det er det ikke. Nej, det er det slet ikke. Og hvis I synes, jeg er lidt hæs, så er det fordi, jeg spiller meget fodbold for tiden, og jeg har ikke så meget tøj på. Så. Ja, og hvis I kan høre en støvsuger i baggrunden, det er fordi, der er en støvsuger i baggrunden. Ja. Det er ikke noget andet, det er bare en støvsuger. Så som man også skal høre. Så stiller vi den. Så skal man kogende vand. Så skal vi over kogende vand. Så ja, det tror jeg, vi gør herover. Kogende vand i 2 til 3 minutter. Ja, I har nok gode minder fra, da vi lavede pandekager. Den kan I selvfølgelig... Der er link nede i beskrivelsen. Nej, det er der ikke, men... Jeg skal nok putte linket ned. Der kommer link nede i beskrivelsen. Ja. Det har vi nemlig fundet ud af, hvordan man gør. Det vidste jeg godt, hvor var det. Det tror jeg på, men stadigvæk. Det tror jeg ikke på. Tror du ikke på det? Jeg hørte dig godt. Og så er det nok den der, så. Skal der ikke så låg på, sådan det varme ikke fiser ud? Jo, så skal vi. Og så skal du holde øje med den. Nå, den er for lille. Det skal nok være helt den. Den der tror jeg er stor nok. Den her. Perfekt. Tag buffertimellen. Ja, den. Tag lige den med. Boba. Der står der, open the pack, cool down i isvand. Så skal vi have en skål, vi skal have sådan en stor skål med isvand. Hvad skal vi så bruge kogende vand til? Jamen det er sådan, dem her, de bliver gode. Koger det? Nej. Næsten. Der er boble. Der er bobler. Se, så er der bubble tea. Men vi har ikke noget is der nu. Det er lige meget. Nej, ikke helt. Eller rosé. Han er mærkelig. Eller ære. Det bliver en kedelig video, det her. Nej. Så koger den snart. Så skal jeg koges af. Nej, jeg skal lige tisse. Husk, hvad skal der? Nej, det glemte jeg sidst. Så koger det. Hey, nu. Okay. Sæt timer til 3 minutter. Så om 3 minutter. Så er de klar. Ja. Jeg stopper lidt hurtigt. Vi ses lige om lidt, når den er klar. Ikke også? Godt så. Ja, så er de lige om lidt færdige, dem her. Prøv at se dem. Ja. Jeg stiller bare lige hurtigt.
rigtigt sådan der. Er det bedre? Det håber jeg. Hold syn. Hvordan skal vi så få det op? Vi venter lige. Ja, det går ret godt lige nu, hvis jeg selv skulle sige det. Prøv at se. Det er lidt varm. Er den meget lidt varm? Ja, lidt. Så kan jeg lige stille dig. Sådan der. Sådan der. Er den lidt varm? Kan du løfte den? Ja. Bare pas. Ikke hold der nede på. Okay. Ja. Godt så. Skal man klippe hul? Ja. Ja. Og det skal være i hjørnet. Det må ikke være andre steder, men det skal være i. Er du okay? Yes, sir. Yes, sir. Så tryk den ned. Det går meget ondt. Det var nok ikke lige det, man skulle. Nu blev den der også koldere. Ja. Det var bare plus. Er det ikke? Jo. Nu kommer det ud. Prøv lige. Køl lidt. Sådan. Det ligner pupa. Det er ikke pupa, det er pupa. Det er ikke pupa, det er pupa. Det er puha. Det er puha. Kan jeg så det? Plup, plup. Det er puha, ikke pupa, det er puha. Puha, ikke puha. Det giver ikke mening lige nu, det ved jeg godt. Men det er sjovt, Så skal vi skal vi lige køle lidt ned, vist. og så skal pulveret i. Nej, det skal i en anden skål. Ja. Yeah. For what the hell? Jeg slukker lige komfuret, er det ikke i orden? Jo, det er det. Og det er japansk matcha-smag. Masha. Hvad? Den her. Det er bare den. Den her. Ja. Prik hul. Klar. Prik hul. Heroppe i hjørnet. Står der noget andet? Nej, det skal også være i hjørnet. Måske skal vi lige vand i først. Så kommer vi herover med tingene. Nu kommer vi lige Så her. kan det køle alt lige herover. Det køler bare lige i der. Så skal alt det der mutsja. Skal jeg bare det i? Det var lige. Hvorfor ligner det sådan noget smagsnudler? Smag til nudler. Der står 150 milliliter. Mange milliliter. Så det. Bowling water. Så gør vi det uden boiling water. Måske lidt mere vand, skulle vi. Må vi se? Nej. Vent. Der er for meget bag. Nej. 150. Ja. Der står 5 af dem der. Nej, men det er lige, nej, det er lige meget. Det er lige meget kajeks. Så et glas. Stort glas. Her har vi det her. Der. Det er godt. Så skal vi have boblerne i. Så bruger jeg bare hænderne. Jeg ved, hvad det lyder. Prøv at se. Prøv at gætte, hvad farve de er. De er brune. Sådan. Brune. Jeg håber da, jeg ikke. Hvad tror du, det smager af? Jeg tror, det smager af et eller andet mærkeligt. Det var det ikke. Det for at starte med at smage.
Det er jeg helt fint med. Er du bange for at smage det? Lidt. Det ligner opvaskemiddel. Ja. Eller sådan noget, der kommer ud af munden, når man er lidt syg. Nå, lad os sætte os over til spisestedet. Ja. Jeg tager på frisk net. Det her. Ja. Ja, det var også derfor, vi lavede intro. Ja, det var det. Og vi siger vores ærlige mening. Mhm. Det starter. Det smager ikke af en skid. Har du prøvet at tage en boble? Nej, den fik jeg ikke med. Prøv. Hjælp. Smager det godt? Nej. Har du overhovedet prøvet at bide i dem? Nej. Jeg kan ikke lide det. Det var ikke en succes. Vi sætter den væk. Nå. Ja, husk, like og subscribe, hvis I vil have flere sådan nogle her videoer. Hvor vi smager alt muligt mærkeligt noget. Ja, det skal I huske. Mm-hmm. Det smager godt. Det, ja, vi ses. Like og subscribe. Husk, like og subscribe. Husk.